Hej og velkommen til Mad-og-Kalorier.dk. Hos os kan du opnå en varig drømmevægt med udgangspunkt i det du plejer at spise og til med en dato for dit mål. Mad-og-Kalorier.dk sørger for motivation og støtte, og vi laver gratis support via Facebook. Stedet hvor du kan dele dine kommende succeser med dine venner. Vil du have varig vægttab, er det et must at vide, hvor mange kalorier du skal spise. Du kan nemlig sagtens spise for mange kalorier, selvom du generelt spiser sundt. Indtast køn, fødselsdag, højde, nuværende vægt, aktivitetsniveau og din ønskede vægt, og Mad-og-Kalorier.dk udregner dit kalorietal og datoen for din drømmevægt. Du kan derefter vælge abonnement fra 1 krone om dagen. Når du har oprettet din profil og betalt abonnement, kan du begynde at notere det du spiser. Har du for eksempel spist havregryn med mælk og sukker, taster du de 3 madvarer og tilhørende mængder. Du gemmer efter hver madvare. Er det noget, du spiser jævnligt, kan du oprette det som måltid. Så er det hurtigt at taste næste gang. Du giver retten et navn, og så kan du til hver en tid indsætte det på din side ved at taste navnet på måltidet. Efterhånden som du taster det du spiser, kan du dagligt følge med i, hvor meget du har spist, og se hvordan dine energifordelinger ligger. Det ser du til højre på indtastningssiden. Din motion skal også noteres, da det er med til at øge din forbrænding og booste dit vægttab. Du finder din idrætsgren, hvor lang tid du har motioneret, og motionen vil indgå i det samlede regnskab. Når din vægt begynder at falde, kan du rette din nye vægt på min side, hvor din faldende vægtkurve dannes. Følg med på vores Facebook-side for mere teori og inspiration. Og en ting er helt sikkert. Har du tjek på dine kalorier, vil du altid kunne opretholde din drømmevægt. Rigtig god fornøjelse.